skete der? Aben tog sin taske. Nej, hendes taske. Ja, den blev. Nej. Aben tog hendes taske. Det du skal gøre nu, det er, du skal simpelthen være hjælpsom. Ja, hjælpsom kan være svært, fordi denne abe er lumsk. Den driller. Laban. Men du skal simpelthen løbe efter denne praktiske abe, og så tage tasken. Du skal flyve hen til den, som Richard her, ja. Nu vil jeg vise dig. Kom så, Richard. Flyv. Ja, det er svært. Men det er sådan, det skal gøres. Jeg vil lige give dig en demonstration, når du har fået tasken. Du gør simpelthen sådan her. Kære jomfru, jeg har din taske. Her. Så knald mig dog. For himlens skyld. Ja, det lyder svært. Det er det også. Men du kan gøre det. I believe in you, and so do Richard. Kom så. Hun er grim. Jeg hader grimme piger. Ej, jeg er bare så Kan du komme her, din Fordi abekat? det var bare min yndlingslipgloss, der forsvandt med den taske. Og det... Her er din taske.